Elektronikbranchen har i lang tid været kendetegnet ved meget høje styktal, men der er rigtig mange europæiske elektronikproducenter, der også har et behov for at producere små seriestørrelser, og det findes der ikke automatiske løsninger til. Partnerne med i projektet har givet os, at vi har sparet os selv for nogle veje, som har været forkerte. Altså så havde vi nok skulle eksperimentere os meget længere frem, og havde skulle bruge meget mere krudt på det, og så ikke være kommet lige så langt. Jamen det vi ser her, det er softwaredelen af den fleksible løsning, så det er, hvor operatøren kan gå ind og vælge de filer, som virksomheden typisk allerede har på de produkter, og så simpelthen bare vælge, hvorfor nogle komponenter, der skal placeres hvor, og så trykke start. Og så det sætter så hele robotprocessen op, inklusive vores vision-system til at finde printene, og hvor emnerne skal placeres, og hvordan de skal placeres. The MTC contributed to this project by conducting some state-of-the-art reviews to identify what technologies are out there. This helped us realise the gaps in industry and where we can contribute the best. So this included looking at different feeding systems for unconventional components and also looking into vision systems so that we can inspect components. Udfordringen har været, at vi har haft for mange forskellige emner til, at man har kunnet skifte til forskellige griber, hver eneste gang man skulle håndtere et nyt emne. Så den måde, vi har valgt at gribe det an på, det er, at vi har udviklet et fingersystem, som gør, at man kan skifte imellem forskellige griberfingre, uden at skifte selve den elektriske griber på robotten. Lidt ligesom bæltespændet på en rygsæk for eksempel. Vi har fået øjnene op for, at der er flere ting, der kan automatiseres. Altså, de har givet os en masse gode idéer. So the cross-border collaboration allowed us to work with partners who have similar interests but different areas of expertise. So this allowed us to make the most of our projects from learning from each other, and also we've gained some skills which we can take to other projects. I think just RobotNet is a nice way to break down the barriers, and it's just inspiring to just talk to other engineers who are just excited about technology and just doing a good job. Thank you.